en prøvekørsel på forhånd, og husk at medbringe dit kørekort og billed-ID, hvis dit kørekort er midlertidigt. Har du selv udstyr, så medbring det gerne, ellers har vi udstyr, du kan låne. En prøvetur varer typisk 15-30 minutter. Der kan være værtssituationer, som gør, at prøvekørslen må aflyses. Så laver vi selvfølgelig en ny aftale. Vi glæder os til at se dig.